Nu begynder Arh. vi, og det vi skal diskutere, det er sådan, altså, ligesom i forlængelse af det, der var før pausen, nemlig, hvordan i himlens navn kommer de her biblioteker til at se ud i fremtiden? Hvordan vil vi gerne have dem til at se ud? Og hvad er udfordringerne, problemerne. Og skulle vi ikke starte med Dag eller jo. Hvad Dame, du, ja. Jo, tak. Nu startede du med at sige, da du begyndte på den sidste omgang, at det var med kronbunden, vi lægger, og så kan jeg jo regne ud, og så må vi være flødeskummen der sådan står heroppe nu, så synes jeg faktisk, at vi mangler kirsbærne, hvis det her det skal øh, gå i orden. Fordi hvis vi skal overleve som biblioteker, og hvis vi skal rodfeste den rigtig vigtige rolle, vi har, og også bidrage, fordi vi kan, øh, så er vi altså nødt til også at tænke lidt moderne. Nu blev der sagt, og klappet i dag også, at øh, vi skulle være det moderne forsamlingshus. Hvis jeg kommer hjem heroppe fra til min 13-årige datter, og hun vil nemlig spørge mig om mor, hvad har I så fundet ud af? Og jeg siger til hende, jo nu skal du høre bibliotekeren? det skal være et moderne forsamlingshus. Så vil hun kigge på mig og sige, nå, hvad er et forsamlingshus? Øh, så må det ikke, vi skulle arbejde lidt med, at hvis vi skal være der i fremtiden, så skal vi suppleres op. Ikke bare af nogle kvinder, men faktisk også af nogle unge mennesker og nogle børn. Så når vi nu øh, skal til at arbejde i, øh, i forretningsudvalget, så skulle det være meget godt, at vi måske overvejer, om ikke vi skulle have et ungeudvalg, der skulle hjælpe os lidt med, hvor vi skal være henne om 10, 20 og 30 år. For det tror jeg ikke helt, at vi alene kan tænke langt nok ud af boksen. Jeg er så overbevist om, at vi nok skal komme derhen til at tænke langt nok ud af boksen. Hvad er det, vi har brug for? Fordi vi har i hvert fald brug for noget udvikling, og at vi bevæger os. At vi får kigget på demokratiforståelse. Vi snakker mødested, inspirationskilde, et sted, hvor man bliver beriget og bevæget. En institution, der værner om vores demokrati og udvikler og også husker os på hinandens kulturelle fælles værdiarv. Og hvordan vi så gør det, det har jeg en lang række bud på, som jeg håber, at vi kan komme ind på undervejs, når I spørger. Det lyder meget godt, men hvordan gør vi det? Men det første budskab her, skal er, at vi simpelthen er nødt til at have de unge med til at give nogle bud, ellers så ender vi med at lave noget, der rammer forkert. Indledning til Ja, altså... Både debatterne i går og debatterne i dag har et eller andet sted både direkte og lidt indirekte centreret eller haft det udgangspunkt, at vores kulturminister jo for nogle tid siden sagde, at det godt var at der var behov for den der revision af biblioteksloven, og det gjorde hun i virkeligheden på baggrund af nogle sager, som det også har været kommenteret, var måske lidt skøre eller i virkeligheden også var noget lidt andet end det, man fik at vide i overskrifterne. Men ud af det kom der et udsagn om, at det skulle der kigges på, og siden da så har debatten ligesom været at sige, hvad gør vi ved det, når, hvis der eventuelt skal revideres en bibliotekslov. Og jeg synes egentlig, når man hørte debatten i går også med, med det box selv, men også den, som Måns også var med i i går, at så er der egentlig ingen grund til at sætte sig ned og sige, at det haster rigtig, rigtig meget med at få revideret en bibliotekslov, fordi vi må hellere være på forkant med det, der ellers, vi ikke ved, hvad der ellers kommer fra en minister og en regering. Tværtimod så synes jeg egentlig, det mere eller mindre blev aflyst i går, at der sådan var et påtrængende behov for, set med altså minister- og folketingsøjne, at foretage sig noget. Så derfor tænker jeg egentlig, at det der kunne være konklusionen, eller i hvert fald et bud på, hvad der kunne være essensen af det, som vi har hørt de sidste par dage at det måske var, at man så skulle bruge lejligheden til at gøre det, ministeren også opfordrede til, nemlig at tage en helt anden indgangsvinkel til diskussionen om ny bibliotekslov. En meget offensiv indgangsvinkel, hvor vi egentlig selv sætter dagsordenen for, hvad der skal til. Uh, ikke mindst fra Danmarks Biblioteksforenings side, men også i, for den sags skyld for alle andre aktører, og selvfølgelig ikke mindst kommunerne, som ejer bibliotekerne, at man der sætter en offensiv dagsorden på, hvad det er, bibliotekerne kan være i fremtiden, og så måske bruger lidt mere tid på at nå frem til noget, der så er et omfattende og samlet bud på, hvordan det kunne ske. Og det synes jeg egentlig, at jeg er blevet inspireret til både af de indlæg, vi hørte lige før vi her gik på scenen, men jo ikke mindst også af Torunødrænder, som jo på mange måder sagde, at uh, vi skal sætte den dagsorden og er der ikke andre, der gør det, så vil de kommersielle aktører være dem, der kører den fuldstændig og alene. Og jeg synes også, at de indlæg, vi hørte her om biblioteket, som værdiskaber her lige inden, alle i forskellige variationer fortalte historien om, at vi rent faktisk kan sætte en dagsorden på det område. Så jeg vil, jeg vil egentlig sige, at jeg har ændret synspunkt derhen til, at i stedet for at arbejde lidt med en justering eller nogle småting, der skal ændres i biblioteksloven, og undgå noget forfærdeligt, der skal, måske, der skal vi måske begynde i de her forsamlinger at klæde os på til at sætte en virkelig offensiv dagsorden med omfattende ambitioner på, hvad bibliotekerne kan nyskabes til at være i fremtiden, og i endnu højere grad dermed leve op til det, der er et udmærket formålserklæring i dag, øh, men som altså påtager sig, kan man sige afhængig af, hvilke ord man kan lide, den der public service-rolle, øh, eller den rolle, der, der, der er virkelig vigtig, øh, som giver vores borgere mulighed på at øh, klæde på til at være myndige mennesker. Tak for det, Jus. Ja. Ja nu udfordrer du mig. Øh, det er godt, Jons. Øh, fordi, altså, jeg synes jo rent faktisk, for det første, tak til nogle fantastiske oplæg her til morgen. Man blev i hvert fald vågen, hvis man ikke var det i forvejen. Der er nogle udfordringer, vi står overfor, og det er ikke ministeren, men det er virkeligheden, som I faktisk skitserede meget, meget fint. Og for mig at se, kan man sige, legitimere det i den grad. Men det er vi så også enige om, en, en offensiv tilgang. Vi skal, vi skal prøve at mestre og forholde os til den virkelighed. Det kan godt være, at det tager lidt tid, men uh, vi bliver nødt til at gøre noget ved de her udfordringer. Og vi har ikke voldsomt meget tid. Noget af det, Thor Nortranders øh, sagde, det handlede jo om at være first mover og være den, der ligesom satte dagsordenen på nogle af de her ting. Og en af de ting, som jeg i hvert fald øh, var optaget af, det han sagde, det er, at øh, der er nærmest ikke er noget, der hedder privatliv. Altså, vi, anonymitet bliver jo simpelthen et gode, som, som i en digital verden er kostbar og vigtig. Og øh, vi snakkede meget i går om digital mestring, det er en af tingene, men det i det hele taget måske at have en public service, at have et eller andet sted, hvor man kan få lov til at være sig selv, og filosofen Kant var med også i det her, at vi ikke sådan set bare bliver kustet rundt i manasien. Det tror jeg, at bibliotekerne har en vigtig rolle i. Og så vil jeg sige, at man bliver også bekræftet i, at, at, at læse lysten og, og læse evnen er, er, vigtige ting, som vi også snakkede om i går. Øh, og der skal vi virkelig tænke ud af boksen i forhold til, hvordan vi formidler. Øh, Morten kom med nogle gode eksempler på, hvordan man gør det helt ned i, i, i børnehavehøjde og i børnehave, øh, med børnehavebørn og så videre. Der er nogle ting her, vi, vi, vi skal have gang i. Og det Morten også sagde, det var, hvis ikke det var en skalopgave, hvis ikke det var noget, der var vigtigt, blev det så udført? Nej. Det har man så i Horsens Kommune besluttet. Det er rigtigt, det er inden for den bibliotekslovs rammer, øh, vi har i dag. Men, men øh, man har i hvert fald haft nogle politikere, der har sagt, det er i den retning. Og det gør man så i øvrigt ikke kun i Horsens. Også i Herning, hørte vi. Og så handler det meget om, om det her forsamlingshus. Og jeg er enig i, at ordet forsamlingshus, det er nok lidt... Gammelt. Altså jeg vil netop knytte an til den nordiske, hvor de netop har, har brugt ordet mødeplads. Det tror jeg, din datter, Tines datter, hun vil kunne genkende. For hvis der er noget, vi har brug for, så er det netop at være sammen. Det ser vi i de der digitale communities, som så er meget kommercielt styret. Men øh, vi har vores fysiske øh, mødested og mødesteder. Og der kan jeg jo igen vende tilbage til, da jeg gik ind af døren for, for, for nogle dage siden, i Bibliotek, som er en mindre afdeling i Aarhus, Ja, så sidder der nogle somaliske drenge og, og spiller brætspil, og der er nogle, nogle, nogle folk, der er i gang med litteratur, der er et politisk møde, og der er øh, enormt mange andre aktiviteter. De der mødesteder har vi brug for. Så jeg, jeg er tilbage, synes jeg, i nogle af de her udfordringer, men det er styrken ved den her forening. Det er jo lige præcis det, vi har set her til morgen. Nogle dygtige fagfolk, der virkelig gør os klogere, og hvor vi så som politikere skal prøve at agere i ud fra det. vil også fra min side, tusind tak for super superspændende indlæg, der jo hver for sig, synes jeg, fortæller, hvad det er for udfordringer, som bibliotekerne også kan spille ind i, med Thor perspektiv, som vi jo godt ved, og han refererede selv til Lisbeth Knudsen rapporten, mm. Mm. At, at der sker to ting i øjeblikket, når vi taler om det fælles rum, vi har til at kommunikere i og være sammen om, øh, altså den øh, internets sociale infrastruktur, at øh, de er i dag så øh, inficeret, overtaget af kommersielle interesser og store internationale mediegiganter, at vi på det område ikke ejer vores egen infrastruktur eller bestemmer, øh, hvilke kriterier, øh, som den infrastruktur øh, fungerer på, som er en kæmpe problem. Plus der er det problem, at de samme giganter hiver masser af ressourcer ud af det danske samfund, som ellers kunne bruges til at forbedre vores kommunikation med hinanden og fremme produktion af dansk kulturindhold. To store udfordringer, som Christian jo så tog videre i, at det, som de infrastrukturer er indrettet efter, det er mere salg, det er kommersielt salg, og så får vi den der trakt ned, hvor man ender i sit ekokammer, frem for at få trakten ud af, hvor vi øh, skaber en fælles platform, hvor vi også hører andre og har mulighed for i højere grad også selv at tage stilling og definere, øh, hvad det er for et samfund, man vil have. Og det er en afgørende øh, udfordring, som biblioteket har en rolle i forhold til, men jeg er også enig i, at skulle man virkelig gøre noget ved det her, så, skal der jo, så skulle der jo skabes et alternativ, en alternativ infrastruktur. Og det, er der, og det er der, det bliver svært, fordi hvem tror på, at man kan skabe et alternativ til Google og Facebook? Men muligheden er der jo, hvis man går sammen og allokerer ressourcer. Det er ikke noget, bibliotekerne kan klare, det er nogle helt andre størrelsesordner og investeringer, der skal til. Men det har en betydning i forhold til bibliotekets opgave. Og for mig at se, spiller det afgørende ind, hvis vi mener, at vi stadigvæk i det her samfund vil have, at borgerne skal have fri og lige adgang til information og oplysning på et uhildet øh, grundlag, og at vi over skattepengene betaler for en service, hvor det kan lade sig gøre. Og det kalder for så vidt både biblioteksservicen, hvor vi jo lige glemte at spørge kulturministeren i går, om hun er enig med sit eget principprogram i, at der ikke skal være fri adgang, eller der ikke skal være fri adgang, eller at man skal have brugerbetaling på, på, på bibliotekerne men jo også, at vi har public service-medier, som Egon øh, var inde på, som vi også fælles betaler til, og som der er fri og lige øh, øh, adgang til. Og endelig var Egon jo inde på litteraturformidlingen, som stadigvæk en kerneopgave for biblioteket, det er jeg jo fuldstændig enig i, sagde jeg også i, i, i går, det skal vi holde fast i, og Lasse var selvfølgelig inde på E-regionen, hvor vi jo stadigvæk har den udfordring, at det er meget godt, at der nu er lavet en aftale med forlagene, og det har vi jo alle sammen, Presse på for, at skulle øh, skulle ske, og nu ser det ud til, at de fleste kommer med. Men grundlæggende mener jeg stadigvæk, at det er et principielt problem, at vi ikke har den mulighed med e-bøger at sige det, man er på samme måde forpligtet til, som de fysiske bøger at til rådighed, hvis vi fremtidigt øh, vil have et biblioteksvæsen med den her fri og lige adgang. Det er jo fint, at man kan finde frem til at det er frivillige aftaler. Det skulle kulturministeren delen, Rasmus, også godt have nogen, på Godavn, før det skete, at der blev sat et ultimatum op fra, fra, fra hendes side, for ellers var jo nogen, der troede med lovgivning på det område. Så slutlig Mortens indlæg, som jo fint satte en ramme omkring det, som biblioteket nemlig også skal være, øh, og som ja, forsamlingshus, kulturhus, fælles øh, samlingssted for debat, information, kultur, en fælles platform i lokalsamfundet, også vigtigt. Jeg kunne godt jeg kunne tænke mig og I, I, har markeret, at I får lov til det. Sådan, men jeg godt tænke mig sådan lige Og, og det her, det, det, kommer til at lyde meget uvenligt. Men, men og, og, det er det måske også. Men, men det er så ment på en venlig måde. Ikke? Altså, her står I så. Ikke? Altså repræsenterende på en eller anden måde en del af magten. Ikke? Og så kommer ja, men det der med, med, med en, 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 ny formålsparagraf, nej, det, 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 kan vi godt klare os uden. Ikke? Altså, så, så ikke noget der. Og det der med forsamlingshus, det forstår vores børn ikke. Nej, men så, vi kan kalde det mødesled, ligesom de gør i Norge, så er den løst og sådan noget. Og jo, det er, nu gælder det om at virkelig være offensiv, og vi får overhovedet ikke en skid at vide om, hvad der er, der skal være offensiv, men vi skal være offensive i hvert fald. Ja, kun og to minutter. Ja, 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 Og Og om du er sådan, ja, du er, for pokker, man. altså vi har jo hørt, vi hørte jo hernede fra mm, altså, næsten ikke, altså, det bogløse mm, åh, bibliotek, ikke, med nogle enorme, enorme digitale investeringer, hvis man overhovedet skal have en chance for at, at, at få det gode ud af det. Ikke? Altså Egon, som har svoret, at han selv i en moden alder stadigvæk vil være glad og optimistisk og for svære og svære ved at gøre det. Det var jo en forfalsk historie, vi fik fra, fra, fra Egon. Og så får vi fra Lindhard Ringhoff, som fortæller om, hvor mange... Elektroniske bøger, de de ud, udkommer med, og hvor mange der går udenom både forlag og biblioteker ikke. Mm. Altså, hvis mm. vi kan tale om nogle brændende platform, Præcis. så er den der her ikke. Og så snakker i om formålsparagrafer, Nu skal vi være offensive, og, og vi skal kalde det mødested i stedet for. Altså, jeg sagde altså, at vi ja, skal ja, gøre noget ved det. det. Det er også derfor, jeg endelig lidt <laughs> ja, ja, ja. med at sige, det lyder uvenligt, og Det er det måske også, men, men det, er, det er uvenligt på en venlig måde ikke. Altså, den her brændende platform. <laughs> Mærker I ikke varmen fra Potter? Ja, Jana? Jo, øh, men vi kan også godt komme med rigtig mange gode ideer, og det skal vi også gøre. Men jeg vil gerne lige understrege, at jeg tror faktisk, at det er rigtig vigtigt, at nogle af de ideer, de skal komme fra de unge mennesker, der skal komme og være der, som er alle mulige andre steder hen i dag, som er på alle de her medier. Men lad mig bare komme med et eksempel. Borgerinddragelse i øjenhøjde, det er da noget af det, vi skal med til. Når vi sidder og laver lokalplaner, så sender vi noget ud på tryk, og hvis vi er heldige, så er der også nogle fine illustrationer med. Det er svært tilgængeligt stof, hvis ikke man er vant til at læse kommunalt sprog. Hvor mange borgere ser lige og får taget stilling til at blive inddraget i det? Jamen, en af fremtidens roller for biblioteket det er det at gå ind og lave aktiv borgerinddragelse og bruge VTR, sådan at vi kan gå en tur i den lokale plan og give vores mundtlige mening til kende og dermed være med til at give os bedre løsninger i de sidste ende, et større bibliotek. Men, men det kræver, at vi sætter os ned og siger, hvordan omfavner vi og bruger vi de løsninger, der ligger i fremtiden. Hvad er det, der skal til? Der var også et rigtig godt eksempel i går om, hvorfor går vi ikke en tur øh, i en, øh, i en øh, bog, øh, som vi gjorde øh, tidligere. Hvordan er det også, vi gør øh, litteraturen levende på en anden måde? Altså igen, øh, det med at, at lave en festival og sætte byen på den anden ende i litteraturens navn, men få oplevelserne ind og berige det. Hvordan er det, vi sikrer os? Fordi det ved vi jo også forskningsmæssigt, at det er far og mor, de sætter sig ned og læser højt for de små børn til at starte med. Det er med til at give noget i den anden ende. Hvordan sørger vi så for biblioteker for, at vi er ude øh, i daginstitutionerne? Vi har kangurer, hvor de bare kan tage en bog med hjem, og så kommer afvandet igen næste dag. Eller hvordan bringer vi biblioteket ud i omverdenen med Little Library og øh, dele økonomisk tankegang, hvor du bytter en bog med en anden? Vi skal være formidler til at understøtte, at den her mangfoldighed, den kan udfolde sig. Så vil jeg gerne lige sige omkring lovændring, eller ikke lovændring, jeg tror, vi skal tænke os rigtig godt om, inden vi ønsker os noget, vi ikke ved hvad er. Hvor får vi en fugl ud af det eller en fisk ud af det? Og når jeg når jeg hører på dig og det er fordi du, men folketingspolitikere der begynder at, at kaste sig løs over sådan noget her, øh, vi kan få noget vi slet ikke ønsker os, øh, inden vi er færdige. Måske skulle vi snakke i partnerskaber i stedet for at finde ud af, hvad det er, vi synes vi vil stille som krav til hinanden af biblioteker og så som øh, som Danmarks Biblioteksforening sætte os i, at vi vil lave skriftlige aftaler med kommunerne om, de forpligter sig til noget. Jeg, jeg, tror i hvert fald, at vi er nødt til et spadestik dybere og kigge på hinanden i øjnene og sige, at vi har alle muligheder med det, vi har i dag. Vi ved ikke, hvor mange begrænsninger vi, yes. vi får. Det er sammen lige at komme til, fordi Jo du, du følte dig meget urimelig behandlet. Nej, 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 nej. nej. Jeg er jo mødt dig før. Ja, det er godt. Jeg har jo mødt dig før, så jeg ved jo godt, hvordan du behandler os. Øhm, Uanset hvad, så øh, var min pointe med det offensive sådan set at sige, at frem for måske i virkeligheden at bruge tid på noget relativt overskueligt og i den store sammenhæng relativt ligegyldigt, nemlig en eller anden form for modernisering af det, der står i dag, så var det måske bedre at gentænke og mere offensivt sige, at bibliotekerne kan få en langt større rolle i fremtiden, øh, end den har i dag. Selvom den har en stor og fin rolle, så kan den altså blive endnu stærkere. Og det synes jeg i lyset af de indlæg, vi har hørt, at der er nogle... Øh, kim eller nogle blade til, hvordan man skulle bygge noget sådan op, hvis det skulle ske. Altså hvis, det, hvis, biblioteket som public service eller folkeoplysning, eller hvad man nu måtte ønske at bruge af ord, skal være et slags alternativ, måske endda blive et stærkt alternativ til de kommercielle søgemaskiner, så er det der en enorm opgave, og så er det der meget, meget ambitiøst at sætte den. Og den bliver man nødt til at tage både fra ejernes og brugernes side med lovgiverne på en sådan måde, at det bliver offensivt. Og der er det så egentlig bare, jeg tror, at man bliver nødt til også at tale om det, som i øvrigt taler i går under generalforsamlingen meget udmærket påpegede, at der er været, Mette Bock var rigtig glad for, at vi ikke talte om penge, men han sagde jo, der er ikke været talt om, ret meget om penge, og det bliver vi altså også nødt til at gøre, hvis man skal sætte en meget stærk offensiv dagsorden. Så er det jo lige nøjagtigt, der staten har en rolle i biblioteks sammenhæng. Det er, hvad dem, der kan være fødselshjælpere til, og i samarbejde med ejerne og brugerne at og, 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 og være med til at skabe økonomisk baggrund for at lave noget, der måske kunne gøres til et alternativ til de kommercielle søgemaskiner. Det kræver ikke nuvæ det nuværende statslige engagement, det kræver et endnu større statslige engagement sammen med de øvrige, der men, er aktører ja, på området. Ja, og, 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 og det lyder jo fint, og, og vi skal altid være offensive, og, og så ikke den forholdsparagraf. Men, men spørgsmålet er, altså offensive, hvilken retning, altså hvor hvor, hvor fanden er det, man vil køre hen? Og den der ene Subjekt for Den der ene sætning eller måske to, som indrammer på en eller anden måde, hvor er det man. Der er fx uh, direktøren for Starbucks, som på et tidspunkt sagde, at for mig var det sådan helt Nå, ja, ikke? we are not in the coffee business. We are in the break business. Altså det er ikke kaffe, vi lever af. Vi lever af at, at skabe pauser. Og dermed får man jo pludselig et helt, helt andet billede af, hvad det er for en, en, uh, en forretning, som han driver. Hvad er det for en business, som bibliotekerne er om 10-20 og 20 år? Sten. Ja, det, det er en. Stil. Ordet mødepla break, break business. <laughs> ja, mødeplads er stadigvæk et rigtig ja. godt bud på det. Demokratisk mødeplads, eller hvad pokker vi vil kalde det. Men altså, du spurgte, om det ikke brænder. Ja, det gør det. Hvor varmt er det. Ikke? Meget. Ja. Og jeg må sige endnu mere i virkeligheden end da jeg kom til Herning her. Jeg, jeg synes virkelig, at nogle af de her indlæg her i, i formiddag, i den grad viser, at det brænder. Og så er spørgsmålet, hvordan går man til den opgave? Vi får en god snak, Janne i FU, om hvordan vi, vi gør det. Vi har jo sagt i flere år i virkeligheden, at vi gerne vil have nogle ændringer, ikke bare nogle justeringer. Altså, vi vil gerne have den samme formål med den demokratiske mødeplads, men, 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 men vi har altså, vi, det brugte jeg jo også en halv time på i går, og ris tre temaer op, og det handler om det digitale og den digitale mestring. For ellers så mister vi fuldstændig magten over vores liv. Det handler om, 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 om litteraturen og læsningen, og det handler om møde, det demokratiske mødeplads. Nemlig. Og så får Mogens lige en bemærkning, og så går jeg lige ned til nogle af, af de her oplægsholdere fra, fra før pausen. Men, men det der er godt for dig, Niels, er, at ja. du er dejligt ubesværet af ikke at var her i går og høre alle de ting, der blev sagt, hvor vi jo selvfølgelig også havde en politisk debat om det her. Og hvor jeg må bare sige, når jeg hører det, der bliver sagt her i dag, når jeg hører det, der bliver sagt i går, så må jeg også sige, jamen jeg ser ikke nogen store forskelle på den måde, vi ser bibliotekernes opgaver, hverken sådan set nu eller i fremtiden. På tværs af partierne og heller ikke på tværs af Folketinget. Og kommunerne, så må øh, Jane hun sagde jo, når vi folketingspolitikere, så er det noget helt andet, så må hun jo uddybe, hvad det er, hun er uenig med i forhold til, hvad vi mener, øh, biblioteket skal i fremtiden. Og når du nu siger, nu hører vi alle de her brændende platformer, er der så ikke noget øh, svar på det? Jo, øh, det, det er det da. Det er bare ikke nogen lette svar, når vi taler om, hvorvidt at du skal lave et alternativ til Google og Facebook. Altså, kom du med et let svar på, hvem der lige er det, hvor mange milliarder skal der op af statskassen, og skal vi have Tyskland med, og så videre, hvis du skal gøre sådan noget. Altså, fordi det er jo det, vi, taler om. Det vi kan, når det gælder op mod de store, det er i hvert fald at styrke vores egne nationale institutioner, der har et udgangspunkt for at skabe kommunikation og skabe interaktion mellem de danske borgere, og ikke svække de institutioner, som det jo sker i øjeblikket, blandt andet med det medieforlig, der er lagt frem men jo også hurtigt kan blive tilfældet på bibliotekerne, hvis man ikke øh, satser det, der skal øh, satses. Og bogløse biblioteker, jamen skulle de blive helt bogløse, hvis vi stadigvæk vil have det udgangspunkt, at borgerne skal have fri og lige adgang til information, oplysning, litteratur, så skal der jo stadigvæk ske en formidling. Så skal det være på nogle andre platforme, men der er nogen, der skal hjælpe med til at sikre, at borgerne har den her adgang og kan finde frem til det, uanset om det foregår nede på biblioteket eller inde på nettet. Så den udfordring skal bibliotekerne så løse øh, i, i, i den sammenhæng. Øh, så jeg synes faktisk, at vi har øh, svarene, men du har måske ikke alt det kapital og den vilje og de muligheder, der skal til for lige nu og her at skabe det alternativ til, til Google og Facebook, som vi måske godt kunne tænke sig. Og hvad angår e-regionen? Hvis det ikke vi holder fast i, at øh, forlagene er forpligtet på en eller anden måde i forhold til at stille deres mm. værker til rådighed elektronisk i fremtiden, så kan vi slet ikke løse den her opgave Som biblioteket egentlig er sat i verden for Så det skal vi jo sikre på den ene eller den anden måde Og det er også en klar politisk udmelding Så jeg synes sådan set at rammerne Er klare Og lad os så få de visioner vi måtte have Skrevet ned i en fælles vision Og derudfra ændrer vi Biblioteksloven hvis der er behov for det Men grundlæggende i forhold til formålsparagraf, Ser jeg heller ikke det store behov Yes, jeg kunne godt tænke mig at høre Nissen øhm nu hører vi Mogens Jensen sige, at vi har, vi har sådan set svarene. Spørgsmålet er, om vi har spørgsmålene. Altså, har du svarene? Er altså, det ene en ting, jeg kom til at tænke på under, under diskussionen, det er, at, at hvis man siger, at perspektivet er, at vi skal finde et alternativ til Google og Amazon. Vi skal, vi skal lave, om man så må sige, et offentligt, folkeoplysende Google og uh, Amazon. Så tror jeg, man løber risikoen for, at opgaven er fuldstændig vores Det er jo urealistisk, at vi i Danmark kan lave noget, der er et alternativ til Google. Men det mere optimistiske er faktisk, at der er jo nogen, der er i gang. Altså DR har arbejdet i nogle år, og det første større eksempel på i brugtagning af de her uh, diversifying algorithms, det er faktisk den måde, de uh, kuraterede Øh, den der tv-serie på DR1, nemlig Danmarks historie. Og det skete sjovt nok i samarbejde med folkebiblioteker. Så det er ikke sådan, altså, i, i, det, det er dødsligst farligt, hvis man anskuer opgaven for alt for stor uoverkommelig. Man skal gå i gang. Der er nogen, der er i gang. Der er nogen, der arbejder sammen med. Og, og, og det, jeg ved ikke, hvor mange penge det koster. Jeg tror ikke, det er en milliard. Altså det er, det er men man skal tage nogle skridt, og det er ikke håbløst. Det er godt. Mens du har mikrofonen stadigvæk, øh, næsten altså det her med, at så skal man træffe en beslutning, om man vil have det eller ej. Og, og øh, som du også gjorde opmærksom på, du øh, har arbejdet med forskellige scenarier. Det var så et af scenarierne, vi hørte. Oplever du, at, og det er jo reelt nok også, man som politiker siger, fru vi er i sådan en, en overgangsfase, en transformationsfase, en lidt forvirringsfase. Er, er, det, er det der, vi er nu, og hvor lang tid endnu i givet fald kan vi holde ud at være der? Altså på et eller andet tidspunkt skal der vel træffes nogle beslutninger. Altså hvis jeg nu må være næsten lige så uartig som du er, så vil jeg sige, at når jeg skuer på bibliotekerne nu, og de tre områder, som, som blev nævnt, altså det med bøger, det med at, at lære folk at læse og betydning, og det med forsamlingshuset eller værstedet. Det med bøgerne er jo den centrale kerneopgave. De to andre er fine. De er kommet lidt til hen ad vejen. Uh, men de kan overføres til noget, der ikke har biblioteker at gøre. For mig at se, er det den dag, bog og litteratur forsvinder ud, der har vi ikke noget biblioteksvæsen. Den dag, det bliver rent print marked, så er bibliotekerne væk i deres grundlæggende. Og det mener jeg, man skal tage fat i. Og det er det, der er hele baggrunden for det her med at arbejde med de her scenarier. Og der tror jeg, man, altså min hovedpunkt var i virkeligheden, det nytter ikke noget at vente til alle bøger er digitaliseret. Så er det for sent. Det er nu. Inden, inden I kommer på, jeg vil da lige være, fordi... Hvis jeg forstod, husker der er rigtigt i dit indlæg, med Lindhardt og Ringhoff, så, så så du til sidst sådan en, en, en fremtid, hvor i hvert fald fagbøgerne, de kan godt være på bibliotekerne, og have nogle gode, kloge fagbøger, underforstået det der med litteraturen. Det klarer markedet, og det klarer forlagene, og det klarer elektronikken. Forstod jeg dig rigtigt, eller var det helt misforstået? Det kommer der. Okay. Øhm, nej, egentlig ikke. Altså, min point er egentlig også, at man egentlig bare skal i gang. Øh, man skal starte med kerneproduktet, bøgerne, og vi er i en transition. Det er meget enkelt. Der er en papirbog, den skal digitaliseres. Så man starter med at stille alt det, der er til rådighed. Og der ser vi egentlig bare nu, at øh, selvom markedet prøver at stille mange bøger til rådighed, så er det jo begrænset, hvor langt vi kan nå. Altså, der vil være brug for offentlige investeringer for at digitalisere forskningslitteratur, faglitteratur, etc. Et øhm, når man gør det, så tror jeg, at man i hvert fald finder en niche af viden, som der altid vil være bruger til. Der vil være folkeskoleelever, gymnasieelever, studerende osv., som skal ind på et digitalt bibliotek. Underholdningen, den tror jeg, den bliver mere og mere underlydig, som vi jo også ser på HBO Netflix og lignende. Det samme sker med litteraturen, hvis man går ind og ser på Amazon og så videre. Så når vi taler litteratur på folkebibliotekerne, så ser du fremtidens rolle som at det bliver en niche litteratur. Ja. Okay. Janne. Altså jeg tror simpelthen ikke på, at vi skal til at sætte os ned og tro, at vi kan lave et uh, nyt Google her i vores uh, lille land, og så køre det. Jeg er, har faktisk rigtig stærk tiltro til vores civilsamfund. Jeg tror, at vi får uh, en, en open source udgave hvor folk hjælper hinanden og bidrager, som vi også har set med flere Linux, for eksempel, som jo også er en konkurrent til et styresystem, og som jo bygger på open source, hvor folk hjælper hinanden. Jeg tror, vi er nødt til at ind og kortlægge, hvordan unge mennesker de får deres information. I dag, når de skal skrive en opgave, og de skal bruge noget viden om en kirke i Helsinki, så tager de lige fat i en af dem, de har i deres store netværk, og, og siger, har du været der, og kan du ikke lige hjælpe mig? For kunne jeg godt lige bruge et lille videoklip af, hvad der foregår derinde. Og så, og så sender de det tilbage. Sådan at, jeg, jeg tror, vi er nødt til at udfordre os selv lidt på, at vi tror, vi ved. Men de unge mennesker, de bevæger sig på en helt anden måde. Ja, og så skal vi ja, ja, indsætte det ja, til, ja. fordi det, der bliver vigtigt, det er, at vores opgave bliver, at vi skal hjælpe dem med at kunne skælne og kvalificere den information, de får ind. Hele snakken om fake news, hele kildekritikken til, fordi der har de en udfordring, kan jeg lytte mig til. Men, men jeg tror, vi er nødt til at tage ja. lidt afsæt i, hvordan de gør det i dag, for ja. det er ikke sådan, som vi tror. Uden at, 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 at omfavne næsten for mig, jeg, jeg ved jo ikke, hvad du sidder og tænker men Jeg, jeg vil næsten have lyst til at citere Ellemann, som engang sagde, at jeg, jeg kan høre næsten ryster på hovedet i øjeblikket. Det er jo så ikke næsten, men, men, men at han og tænker, hold da op. Janne, sidder du og tror, at det kan komme sådan lidt fra og lidt uh, linus aktie og, og selvstyre og sådan noget. Det er, altså, det er et lidt andet projekt, du taler om, trods alt, selvom det ikke er Google. Ikke? Altså, jeg er fuldstændig enig i det, det er at det ikke er at lave et alternativ til Google totalt. Men det er at lave et sted, hvor man kan gå ind og blive kurateret i sin søgning. Det vil være supplement til Google. Og så er jeg da fuldstændig enig med, at alt det andet, at man skal have unge ind så meget som muligt, men der er den forskel, Unge har ikke ansvar for at gøre noget, det har I. Jo, jo, yes. men vi skal jo bygge det på en viden. Altså Så der, der, er, der er vi enige, men vi er nødt til at have deres perspektiver med ind, før vi træffer det vi. beslutningerne det til vi. handling. Ja. Yes! Jo, så var det dig først og så. Ja, I får alle sammen. Hvis man starter med at lægge sig ned, så kommer man jo ingen steder. Så derfor synes jeg, at man bliver nødt til at have den tilgang, som flere jo også påpeger igen nu, en handlingsorienteret tilgang, hvor vi så i virkeligheden sætter en dagsorden og forsøger at føre den ud i livet. Jeg er jo heller ikke så nev, at jeg går under hvis det blev forstået sådan, at jeg tænkte, at nu laver vi bare et alternativ til Google. Det, det handler om, det er at lave et alternativ for den bevægelse, der muligvis er i gang i øjeblikket, hvor rigtig mange mennesker, ikke bare i vores land, men også globalt, siger, at den måde, vi bruges på i den sammenhæng af de store, øh, den vil vi gerne have nogle alternativer til. Og her er der en enestående chance for, at biblioteket i bred forstand, både som litteraturformidler og også formidler af viden, oplysning i ordets egentlige forstand, kan sætte en dagsorden, som har nogle andre algoritmer, som Christian er inde på, hvor man i virkeligheden øh, gør det, som du billedligt talt fortalte ved at sige, når du så endelig kom ned på biblioteket efter den her proces, så stod der nogle ting ved, ved siden af, som egentlig, Nå ja, og så videre og så videre, hvad maskinerne jo ikke gør. Og det synes jeg der er både en offensiv opgave og en, som kræver samarbejde og en, som kræver økonomi og meget andet, men man skal da starte med at turde det, eller tænke det, eller drømme det, for at overhovedet at have en mulighed for at føre det ud i livet også på den handlingsorienterede del. De unge skal ikke gøre noget, det skal I. Hvad vil du gøre, Sten? <laughs> altså først vil jeg lige kvittere. Jo, så nu begynder vi virkelig. Altså det er jo fuldstændig rigtigt. Vi bliver sgu nødt til at, at have en offensiv tilgang. Og hvis vi har nogle problemer, jep, så bliver vi nødt til at, at agere på dem. Og jeg tror, vi kan ikke lave et alternativ. Nu siger vi det for 17. En gang, vi kan ikke lave et alternativ til Google. Men de, vi er i den her sektor rimelig dygtige digitalt. Meget dygtige. Og jeg tror... Jeg tror, der er, eller der er efterhånden et stigende øh, behov for at være anonym. Det var noget af, jeg sagde øh, tidligt. Alene det at, at kunne blive mere anonym med den virkelighed, vi nu har. Så kan der måske være nogle lovgivningsmæssige alternativer i Tyskland øh, også i andre steder. Begynder man at lave nogle øh, sites, som hvor man i virkeligheden kan søge, men meget mere anonymt, at man, man siger, at det her, det har du et privat rum. Det tror jeg, at bibliotekerne kunne være også være nogle af dem, som, som, som hvad hedder det kunne, kunne sætte øh, gang i. For jeg, jeg har det ikke godt med hele tiden. Jeg, jeg, jeg har det godt med, som jeg sagde også i min tale i går, convenience. Alt det her med, at jeg kan få en masse muligheder, men jeg har delt mig ikke godt med, at jeg fuldstændig bliver manipuleret med øh, politisk øh, og, og på anden måde, og bliver solgt. Det har jeg det dårligt med, og det tror jeg rigtig mange har. Og der har vi altså en... en, en nogle muligheder. Og så må vi finde ud af, hvordan det gøres offensivt. Og vi må spørge de unge, og vi må gøre det. men vi skal ikke sætte os ned og sige, at det går nok over. Det gør det ikke. Måns, du, jeg tror, du sagde på et tidspunkt, at, at vi kender sådan set godt svarene. Ikke? Men man kunne så måske stille det spørgsmål, kender vi overhovedet spørgsmålene? Altså udfordringen i forhold til, at der er store internationale mediegiganter, der har sat sig på vores infrastruktur hjemme hvad angår en øh, stor del af vores kommunikation, øh, med udgangspunkt i kommersielle øh, interesser. Øh, der er spørgsmålet jo, hvad gør vi ved det? Øh, og det er bare ikke så enkelt. Og jeg er jo øh, enig i, at øh, vejen, et af vejene frem til at gøre noget ved det, det er der i hvert fald øh, på, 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 de mulige, på de steder, hvor vi har mulighed for at lave egne nationale øh, platforme, og øh, nu kan man så lad os tage DRDK, som en mulighed for at få adgang til medieinformation osv., uden du skal til at betale ekstra penge ud over det, du betaler i licens eller skat. Men den diskussion er der så også i øjeblikket en trend til at sige, at nej, det skal ikke være tilgængeligt, fordi det skal løses ud på det private marked, og det skal om bag nogle betalingsmure, fordi det er jo det, der holder det private mediemarked oppe. Og sådan nogle ting kan man jo også lægge ind, når det kommer til at diskutere den service, der handler om at have adgang til litteratur osv. Skal det stadigvæk være et fælles gode, som vi fælles betaler til, eller skal det også på sigt skubbes ud på det private marked, så vi ikke er fælles om at give lige adgang til det, men man putter det om bag nogle betalingsmure? Og der er spørgsmålet, er det en udvikling, vi vil Svaret er for mit vedkommende, nej, det er ikke en udvikling, som øh, vi vil. Og det er jo derfor, vi gør de ting, vi gør, både i forhold til at holde fast i biblioteket som institution, uanset om det er fysiske bøger eller elektroniske bøger, fri og lige adgang, og vi er fælles om at finansiere det. Og det samme gælder på medieområdet. Der skal også være en kerne, hvor der er fri og lige adgang, og hvor vi er fælles om at finansiere det. Det er helt afgørende. Vi er i det døende minut. Jo. Jamen, jeg vil bare lige sige, at... Du var inde på på et tidspunkt, at man måske i virkeligheden skulle være en lille smule forsigtig, fordi man vidste aldrig, hvad der kunne ske. Og jeg tror godt, jeg ved, hvad du mener. Nu tolker jeg jo selvfølgelig på det. Men det jeg egentlig vil sige, det var bare kort, at man kan selvfølgelig spørge sig selv, er der klangbund for at gå den her vej? Altså er der klangbund for at sætte en stærk offensiv dagsorden? Er der klangbund for at skabe på det her område et nyt DR, kan man sige, bare billedet i Ja, det ved jeg jo ikke, om det er, øh, og det er muligt, at det ikke er det i øjeblikket. Er der er jo noget, der tyder på, i hvert fald med nogle af de ting, der foregår, at der rulles den anden vej øh, i nogle sammenhæng, men netop af den grund, synes jeg også helt personligt, at det kunne være en anledning til at give den endnu mere gas øh, i retning af at skabe noget, der er fællesskabsorienteret og har en kvalitetsindhold og alt muligt andet, øh, som rent faktisk stilles til rådighed øh, for folk. Og hvis der ikke er på anden måde kan skabes klangbund for det, så kan man jo bare kalde det Dansk.dk. Med de ord tak for snakken og tak for diskussionen.